Ja. Det er dejligt at sidde der. Ja, ikke? Dejligt stille og roligt. Det falder vi her igen. Og han hedder Steps derinde. Prøv lige 2 sekunder. Steps, der er lige et eller andet, der er der lige om lidt. Ja, vi er lige en game. Okay, prøv lige at skrive på og tage ham på Twitch, når der er. Ja, Eller i game, eller ja. vi er kun 2 nu, tror jeg. Ja. Mig og Nemo, vi nok. Kom hernede og få en laminated. Har lidt med den lige. Ja, mig som joint til, selvfølgelig kan I det. Drenge, er I klar? Hvorfor, Michael? Du sidder bare derinde som en lille kylling. Jeg har også lovet Maestro, vi skal game. Kom ud og spot. Det er fordi... Nej, drop det der, tak. Og så. Sluk. Så. Der kommer bil, bil. Jeep. 5 mand. Jeg flasher. Ude. Jeg dør, mand. Ja, helt ude. De er ude. Ja, jeg dør fuldstændig. Jeg bliver reddet, mand. Kom ind, bil, flygt. Jeg er helt væk, mand. Flygt. Ikke flygt, mand. Jeg flasher. Der er 2 biler. Der er en tæt på, Fuck. Er der noget? Jeg døde, mand. Jeg lader. Kom op i bjerg. Den sad godt, den flash der. Jeg blamer 100% Burning. Jeg troede ikke, der Men hvorfor kom står I nogen. står og kigger? Hvad fanden sker der? Sorry. Den der politisirene der, den ødelagde det. Den ødelagde det hele. Jeg er stadig Jeg blamer Burning. Burning, mand. Michael, for helvede. I står 4 mand og kigger. Ja, du står ikke og kigger. Nej, det er der Jeg tager folk dem, når til. de luller. Du sidder bare der og venter på, at hvis der kommer nogen, så kan du stikke af. Jeg drikker kaffe. Det var en. Det var 2. Og så... Væk dem, mand. Jeg har 5% i liv. Kan jeg nå det? Kan jeg nå det? Hvor mange døde? Fuck, hvor ring. 4 Der er mand. en tilbage. Den er nederen. Okay, den der flashbang, det var velplaceret. Det var 8. Det var mig, der placerede den flashbang. Hold nu kæft. Det er sgu da rigtigt. Nu var du ikke der komme ud af bilen. Hvad? Så du flasher os alle sammen? Nej! Wow! Oh my god, Nemo! Det er fucking løgn. Hallo, prøv at høre. Jeg flashede en, og så efter jeg flashede det, og så siger de kommer. Hvad fanden skulle jeg vide, altså? Hvordan fanden skulle jeg vide fra, de kom lige præcis da jeg flashede? Stadig ikke, mand. Holy shit. Sorry, dreng. Det var det, vi